Det er blevet tid til refleksion, og det er blevet fredag igen, den 24. november 2017. Jeg er krøbet indenfor i varmen. Det er jo Black Friday i dag. Det er skønne begreb, hvor tingene bliver sat ned, og folk stormer ud. Jeg har også fået mig en ny trøje. Den er jeg rigtig glad for. Den købte jeg i dag, men den var faktisk sat ned hele ugen. Så ikke en rigtig Black Friday trøje. Også lidt pink. Men det skal handle om, det er de her ting, der ligger bagved hele tiden. Jeg vil gerne fortælle om en oplevelse, jeg havde her i morges. Jeg tog min rasle her. Sådan lyder den. Jeg raslede for at komme til stede i mit liv. Fordi der sker ret mange omvæltninger i mit liv lige nu. Store ting. Og det, som jeg oplevede inde bagved, det var, at der stod nogen og ventede på mig. Og hvad mener jeg med det? Jeg har lidt sådan den her, det kan være, du har hørt det, men den her frase eller sætning, at det du længes efter, længes også efter dig. Eller det du leder efter, leder også efter dig. Og det var den fornemmelse, jeg havde her i morges, da jeg tog min rasle og prøvede at rasle mig selv til stede i mit liv. Og jeg mødte et dårdyr. Et dårdyr, som går herude på marken. Og fik den her klare fornemmelse af, at dårdyret hersker på det her land. Men det gør jeg også. Altså jeg er også en del af det her landskab, og vi er en del af hinanden. Men det, som dårdyret sagde til mig, det var, at de har brug for mig. Fordi de kan ikke klare det alene. At det ligesom er en sammenhængende kraft. Og vi ikke er adskilte. Og at det, som jeg gør, bringer håb til dem. Ligesom at se dem og tænke på, at de er der, bringer håb til mig. Så alene af den årsag må jeg ikke gå op, siger de. Fordi det betyder noget for dem, at jeg er her. Og jeg gør det, jeg gør. Det, som jeg tænker på, det er, om du har nogen, som du kender, inde bagved, som hjælper dig, og som støtter dig i dit arbejde. Om det måske er tid til at være lidt mere opmærksom på det. Måske lægge en gave. Måske lytte lidt dybere. Er der nogen, som hjælper dig i dit liv? Og hvordan?